sammen, jeg hedder Helene, og i dag har jeg tænkt mig at lave en video, hvor jeg anmelder 3 bøger, som er ude i Danmark, som jeg læste for nylig, og som jeg virkelig har lyst til at diskutere med jer. Og det er de her 3 bøger, Wallflowers-serien af Lisa Kleypas. Jeg kan ikke snakke lige nu, men hun hedder Lisa Kleypas, og serien består af den første bog, Sommernattens Hemmeligheder, den anden bog, Efterårets Luner, og den tredje bog, Vinterens Løfter. Og lur mig, om der ikke kommer en 4. bog, fordi det ligger den tredje bog i hvert fald op til. Her har du bøgerne. Jeg stiller dem lige herop, fordi jeg har ikke lyst til at stå og holde dem. Lad mig lige starte med at give jer en kort synopsis om, hvad bøgerne egentlig handler om. Det her er en serie, som handler om 4 piger, som er wallflowers, det vil sige, de er bænkevarmere. De bliver aldrig inviteret ud af dansen, når de er til fester, og de føler sig lidt ensomme, de har svært ved at finde en mand, og de bor i England i 1800-tallet. Så det her det er simpelthen bare en katastrofe for de her piger. De skal bare finde en mand, inden de er 25 år. For ellers er de bare tabere i samfundet, rent udsagt. Og de her 4 piger rotter sig så sammen i den første bog, fordi de vil hjælpe hinanden med at finde en mand, og de vælger at starte med Annabelle, som er 25 år, og det her det er hendes aller sidste chance for at finde en mand. Så som I nok godt kan høre, så er det her en meget let tilgængelig serie, en meget underholdende serie, og en serie, som man skal tage lidt let på. Det er sådan en serie, man bare kan lægge sig ned i sofaen og nyde. Du behøver ikke tænke alt for meget over, hvad der egentlig sker, fordi det er en lidt forudsigelig serie, kan man sige, men samtidig er den bare så sød. Da jeg købte den første bog, der gik jeg faktisk ind i boghandleren og spurgte efter en bog, de kunne anbefale, som bare var let tilgængelig, og som man kunne hygge sig lidt med. Og boghandleren, hun fandt den første bog frem, og jeg havde aldrig hørt om Lisa Kleypas før. Jeg har aldrig hørt om hende. Men hun sagde bare, at den her bog er fantastisk, og der er faktisk en hel serie, sagde hun, hvis du er interesseret, og de er alle sammen lige gode. Så jeg købte den første bog, og jeg tog den med hjem, og jeg læste den på en dag, fordi den er virkelig bare så let læst. Fordi den netop er så let tilgængelig og så hyggelig, og den får dig til at smile og grine, og jeg var bare meget begejstret for den. Som I nok godt kan høre, så kunne jeg rigtig godt lide den her serie. Den var let læst, og jeg føler lidt, at jeg gentager mig selv lige nu. Let læst, let tilgængelig, men sådan er det bare nogle gange. Lad mig lige starte med de allermest positive ting, jeg har at sige om den her serie, fordi jeg elsker den humor, den har. Den har bare nogle fantastiske scener, som fik mig til at smile. Især i den første bog, der har vi en scene, nu nævner jeg lige en scene, jeg kommer ikke til at ødelægge noget for hele serien, men vi har en scene, hvor de her 4 piger bestemmer sig for at spille rundbold udenfor i undertøj, som de jo så kalder mamelukker, fordi mamelukker, det var det, man kaldte det dengang i England. Det her, det er jo bare ikke noget, man gør, når man er en pæn og ordentlig pige i England i 1800-tallet. Det var bare umuligt. Men de gør det altså. Og selvfølgelig bliver de opdaget af 2 mænd. 2 meget fine og adelige mænd. Og det var bare sådan en scene, der fik mig til at grine, fordi selvfølgelig skete det nogle gange, at pigerne dengang, de brød lidt løs fra normerne, og de gjorde nogle ting, som måske ikke var helt så gode at gøre, men de gjorde det alligevel, og jeg synes bare, det var en fantastisk måde at lege lidt med normerne på. Serien har bare nogle af de her scener, som jeg virkelig værdsatte. Og så elsker jeg også, at den finder sted i London i 1800-tallet, fordi den virkelig godt beskriver de traditioner, man havde dengang. Man gik til selskaber, man boede hos sin vært i op til flere uger. Man havde store baller, hvor man gik med de største balkjoler og gjorde meget ud af sig selv. Og der var bare så mange søde traditioner, og de her bøger mindede mig også lidt om Jane Austen-bøgerne, som jeg er meget begejstret for, som også finder sted i den her periode. Så de her 2 ting, de sjove scener og tidsperioden, var virkelig fortryllende, og jeg elskede at læse om dem. Og så, som jeg nævnte lidt tidligere, så var der også nogle ting, som man ikke skal se for meget på. Man skal sådan lidt bare smide de kritiske læsebriller væk og nyde serien, uden at tænke for meget over den, fordi den er lidt forudsigelig. Men so what? Altså nogle gange har man bare brug for at læse en bog, som er måske lidt forudsigelig, men som bare gør dig glad og giver dig lyst til at hygge med en kop kaffe og et tæppe og en god bog. Den her serie er helt klart serien til dig, hvis det er sådan noget, du er ude efter. Jeg har faktisk skrevet nogle noter ned, fordi jeg tænkte på nogle ting, mens jeg læste, som jeg gerne vil nævne. Jo, forresten Lisa Kleypas. Jeg nævnte før, at jeg aldrig har hørt om hende før. Men det viser sig faktisk, at hun er en rigtig kendt romantisk forfatter, kan man sige det. Hun er en forfatter, som er meget kendt for historical romance, som betyder historisk romance.
Jeg ved ikke, om det er det, man siger i Danmark, men hun er bare kendt for at skrive den her genre. Og jeg kendte hende ikke, men nu gør jeg, og jeg kan godt forstå, hvorfor hun er så kendt for den her genre, fordi hun gør det godt. Hun er god til at skabe de her scener, hvor man kan mærke romantikken gnistre mellem personerne, og jeg vil så også lige sige, at der er nogle sexscener i de her bøger, så hvis du er alt for ung, så skal du måske lige overveje en ekstra gang, om du vil læse dem lige nu. Men i hvert fald, hvis du ikke har noget imod de lidt mange sexscener, jamen så er det helt klart en serie for dig. Alt i alt en virkelig underholdende serie, og jeg tror faktisk, det er det, jeg havde at sige om dem, så jeg håber, at jeg måske har inspireret nogle af jer til at i hvert fald læse den første bog. Hvis jeg har, så skriv en kommentar til mig, fordi jeg vil meget gerne diskutere den her serie med andre. Jeg ved, der er rigtig mange fans af den her serie ude i verden. Selv da jeg læste den, der skrev folk til mig, ej, læser du den her serie, den er bare så fantastisk. Så jeg vil rigtig gerne vide, hvis du har læst den, eller har tænkt dig at læse den, og så kan vi måske diskutere den sammen. Ha' en fantastisk dag, og som sædvanligt, som jeg plejer at sige, happy reading. Hej hej!